Jo alle sammen, der har man her i dag, så skal vi spille Super Smash Flash 2. Det her, det er en typisk Super Smash Brothers spil, hvor det gælder om at slå modstanderen ud af banen. Og hvis I kender til det, så vil jeg hurtigt demonstrere det for jer. Så. Og til jer, der kender til spillet, så vil I nok lægge mærke til noget usædvanligt. Fordi at i Super Smash-serien, så plejer det altid at være Nintendo-karakterer, som er inkluderet i spillene. Men ikke i det her tilfælde. Man kan se, at Naruto fra Naruto-serien og Bleach fra Bleach-serien, de er inkluderet i det her spil. Og det her, det skal lige sige, det er gratis og lovligt spil. Så jeg vil helt klart anbefale, at I prøver at spille den. Der kommer link ned i beskrivelsen i hvert fald. Og det fede er, at der er forskellige specials og de typiske ting, der er i Super Smash-serien. Så jeg håber i hvert fald, I vil prøve den. Helt klart prøve den. Det her, det er en af de fedeste ting i hvert fald. Og lige en anden ting, jeg gerne vil vise jer. Det er, at hvis jeg lige går i finish, og så tager Son Goku. Så kan I nok gætte, hvad jeg er ved frem til. Fordi jeg gerne vil vise Kamehameha'en, som er hans special. Og sådan der. Så selvfølgelig tager det tid om at load den op, men i hvert fald, det her, det er en af de fedeste ting, der er ved spillet. Der er de forskellige karakterer, der kommer helt klart flere karakterer med i spillet i hvert fald. Så lad mig lige hurtigt gå hen til Brawl Mode, for at vise, hvordan den fungerer. Der er det kun training, der er også stadium, der er også forskellige data, man kan slette. Og hvis man spiller i nok tid med nogle forskellige karakterer, så får man faktisk en ekstra karakter med i spillet. Man kan se, der er nogle, der er introen her, der kommer sikkert mange andre videoer. Og der er reglerne, man kan ændre på, altså hvor lang tid det skal tage, hvor mange stokken skal være, altså hvor lang tid er det, man liv har, hvor mange liv har man har. Så lad mig prøve at tage en anden en i stedet for, og lad mig tage Sora i stedet for. Og så kæmper vi mod Ichigo. Og selvfølgelig så kan Son Goku også være Super Saiyajin, hvis I ikke vidste det. Så det her, det er helt klart anbefalet til alle sammen. Bare generelt, fordi det her det er også gratis jo, som jeg sagde før, så jeg vil helt klart anbefale, at I også prøver spillet. Og man kan være op til 80 personer i spillet. Hvis jeg husker rigtigt, så kan man også spille to player. Ellers så vil der i hvert fald blive inkluderet en to player, eller en online del i det her spil. Og det er det kun en lille bitte del af, hvad der vil komme af forskellige karakterer. Så jeg vil ikke lade jer se den her video mere, fordi jeg vil gerne have, at I går ned i beskrivelsen, downloader den lige nu og prøver at spille den. Fordi det her, det skal helt klart prøves. Så jeg håber i hvert fald, at I vil kunne lide den her. Og selvfølgelig så vil den her forskellige enemies også være sværere. Og der vil også forhåbentlig komme en online del, som jeg sagde før. Så tak fordi I så med, og jeg håber, at vi ser mine andre videoer, så vi ses det næste gang. Peace!